Dag og velkommen til. Her ser I simpelthen en almindelig taks, der også på latin hedder Taxus baccata. Taks er en stedsegrøn stor busk eller træ, der er vildt voksende. I de første 3 år af dens vækst er barken grøn, og derefter bliver den brun med smalle strimler. Den gamle bark skaller af med tiden og afslører en underbark, der kan være i et væld af forskellige efterårsfarver. Planten er enten en han eller en hun. Hanblomsterne er samlet i rankellignende stande, mens hunblomsterne er enlige eller kun få sammen. Frugten, som hunplanten får, er små bær med slimet, vammelsødt kød med en giftig grøn kerne. Lækkert. Plantens rødder er tæt forgrenede, dybdegående hovedrødder med masser af små, travlede, overfladiske, fine rødder. Ja, taks er oprindeligt hjemmehørende på mineral- og fugtig bund i Danmark, men da den er begyndt at blive udryddet i Danmark på grund af, at den er giftig, undtagen frugtkappen. Den kan slå en hest ihjel, så ja, rimelig giftig. Den er før i tiden i middelalderen blev den fremstillet til buer og pile. Var meget god til det. I dag er taks kan tåle dyb skygge og hård klipning. Begge dele har gjort en meget værdsat plante på kirkegård og i privathaver. Planten fremstår meget sejt og holdbart, da den er en del af en giftig plante. Det var så om taksen. Tak fordi du var nysgerrig.